knækker mig. Det gør mig stærkere end hustlende pakker. Tjener penge på alle mærker. Hvorfor er det lige du prøver at stå i min vej? Er det fordi du kan mærke en pakker prøver overhale dig? Eller er det fordi mit hår det er sort? Hænger stadig på min blok i flok, gav i dit tår. Hey bitch, jeg er træt af dit shit. Ondt i røven over en pakker på at blive rich. Om 5 år vil jeg stadig pump G-shit, mens vi alle ved du vil forblive bitch. Fra en broke pakker til en businessman. Du kan ikke knække mit game, så lad være med prøve man. Kan ikke nu en panserbil uden at blive stoppet op. De fucking panser på og stadig på at fucking fuck us up. Unødigt de bestemmer, stikker næsten i vores business og får en finger så snart vi vinder. Hvorfor prøver at knække en pakker? Hvorfor? Jeg pakker der ruller alle dyre mærker. Hvorfor undervurderer i vores værker? De pakker der ringer lige så hårdt som de forstærker. Hvorfor prøver at knække en pakker? Jeg pakker der ruller alle dyre mærker. Hvorfor undervurderer i vores værker? De pakker der ringer lige så hårdt som de forstærker. Så mine homies prøver at knække mig. De undervurderer mig, de har glemt hvem jeg er og hvem jeg var engang. Og tro mig det irriterer mig. Jeg skal dedikere den her sang til de homies der prøver at knække mig. Hvorfor vil du gøre det homie på den måde? Hvorfor er det du vil hate på det jeg har opnået? Er det fordi jeg magger, jagger og rapper? Er det virkelig derfor du prøver at knække en pakker? Hvis det er det, så homie, sig endelig til. Men en ting jeg ved der er ikke plads til dig i det her spil. Så hvorfor vis mig glæde når du kun er fyldt med had? Hvorfor giv mig 5 svin når det er ren facade? Du glemmer du har dit da du har ikke en skid. Glemmer du har game, men det er lidt svært at sige. Det eneste du har lært mig, det er at hate. Men nu får du det hele tilbage, mig kan du ikke fade. Hvorfor prøver at knække en pakker? Hvorfor? Jeg pakker der ruller alle dyre mærker. Hvorfor undervurderer i vores værker? De pakker der ringer lige så hårdt som de forstærker. Hvorfor prøver at knække en pakker? Jeg pakker der ruller alle dyre mærker. Hvorfor undervurderer i vores værker? De pakker der ringer lige så hårdt som de forstærker. Yo man, det må J. Play mine 2007.